En tilfreds økonomiminister Morten Østergaard opjusterede i dag regeringens skøn for økonomien. Det vi kan konstatere, det er jo også, at vi nu har haft mere end 20 måneder i træk med stigende beskæftigelse, hvor flere og flere danskere er kommet i arbejde. Og nok så vigtigt, at når vi kigger frem mod 2020, så er det en udvikling, vi kan forvente, der vil fortsætte, og faktisk i højere grad end det, regeringen havde forudsat. Dermed ser det ud som om, at Danmark for alvor er på vej ud af den økonomiske krise. Væksten i år skønnes nu at blive 1,6%. Og det mærkes tydeligt i de private virksomheder. Her på reparationsværftet Fejert i Munkebo. Her har de på et år øget beskæftigelsen med over 10% til 250 ansatte. Jeg synes, at vi har nogle betingelser. De kan altid blive bedre. Vi kan begynde at klage over, og vil meget gerne også pointere, at personskatterne for vores medarbejdere er alt for høj i forhold til, hvad vi kan konkurrere. Men generelt så har vi et godt arbejdsklima, det har vi da. Og et andet sted, hvor man kan mærke den økonomiske fremgang, er i Odense.